Situation sådan en der. Tættere man kommer på, okay, nu skal jeg snart spille, nu skal jeg snart spille. Og Tobias, og så læg den! Hvordan? Ja, stav! Åh, okay, det måske var det godt nok. Præcis så. Du var ramt mod ham, Frelsen. Nej, jeg skulle altså have noget... Vi kan få hul på bylden. Så er det der bag.
Ej. Det har de virkelig haft mange af. Ja, det er også godt, han... Han går bare lige her. Mikael og Patrick! De her forsvarsspillere, de kigger sådan for meget på fodbold. Alle de gule, de er bare med. Og er det faktisk, ikke? Det er virkelig det, man siger. Patrick, se med dig hjælp! Godt, Fransen! Godt, Frederik! Okay. Ja. Sådan. Det var godt. Nej. Du skyder også over. Ja, ja, ja. Tag lige det ekstra træk. Puk. Afslutning. Ej. Søren. Det er ikke mig, der slår det. Ej, hvor er jeg overhovedet. Kom, Samuel. Kom ud, Kasper. Kom, Samuel. Lige lidt tættere på dig. Jeg mangler lige lige Samuel til at være stopper. Ja. Godt, Patrick. Hvorfor du højre bak? Kom, sæt nu, Amir, sæt den nu! Ja, han når den. Ja! Sådan! Godt spiller, Kristoffer! Tak.
Nu!